Filmz TV sponsoreres af Company Pictures. Driven by hate. So he survives. Why never loses? I denne uge har Nicolas Winding Refns længe ventede vikingefilm Valhalla Rising omsider biografpremiere. Og vores anmelder Morten Vejlgaard just har set filmen, og han betegner den som et ganske fascinerende og prisværdigt middelalder roadtrip. Desværre er det også en lidt middelmådig middelalderfilm, for der er ikke kød nok på historien, der er ikke meget stof til eftertanke, og der er ikke mange selvstændige idéer. Nøjagtigt ligesom Lars von Triers Antichrist har Valhalla Rising naturen som både aktiv medspiller og baggrund, og begge film er tydeligvis varmhjertede cadeauer til Andrei Tarkovskijs syde og drømmeagtige mesterværker. Desværre er Valhalla Rising slet ikke i samme boldgade. Dertil er historien for overfladisk og tonen for tung og tempoet for sløvt. Look at this. Stone. That's iron. They're primitives. God brought us out of that mist for a reason. We claim this land in his name. How do we do that? You're half starved. 3 men dead. 1 missing. Filmen har afgjort sine øjeblikke, og Mads Mikkelsen især gør det glimrende foran kameraet, og både den trykkende lydside og den storslåede billedside og musikken af Peter og Peter Kyd gør stort indtryk. Men det er simpelthen ikke nok. 3 stjerner får den med på vejen. Nøjagtigt ligesom hans Pusher-trilogi og Bronson og Bleeder, er Nicolas Winding Refns Valhalla Rising enormt brutal og blodig. Derudover har den ikke meget til fælles med instruktørens tidligere film. Vi mødte ham selv for at diskutere hans seneste opus. Jeg har altid haft en idé om at lave sådan en vikingefilm. Men i virkeligheden ville jeg gerne lave en science fiction film. Og så tænkte jeg, det kunne være sjovt at lave den som en viking actionfilm, som skulle foregå i 1100-tallet, hvor kristendom spreder sig igennem Europa. Men den er oprindeligt sådan en slags konceptuel idé. Jeg tror, jeg var 16 år, og jeg hørte sådan en radioprogram i bilen om en runesten, der var fundet i Delaware, Washington i 30'erne. Og så begyndte man så at prøve at tænke sig til, hvad kunne have været sket. Og muligvis var der et skib, vikingskib, som havde sejlet mere syd, og var så kommet en eller anden form for kampolage eller krig med indianere. Og så har de skrevet det her som sådan et signal, sådan et faresignal. Det er en advarsel, den her runesten. Og det minder faktisk meget om den, der hedder Planet of Vampires, som Ibn Melker skrev, som var en Mara Bava-film, som så var inspirationen til Alien. Og jeg tror jo bare, at jeg skulle lave en actionfilm af det, men indtil jeg ligesom begyndte meget at interessere mig for det, sådan det mere science fiction konceptuelle. Men fordi jeg ikke lavede film om fremtiden, så blev teknologi ikke særlig interessant for mig, så blev det mere sådan mental fiction, sådan hvad der er bag stjerner, hedder det. Så det var sådan en blanding af alle mulige ting, som så begynder at forme sig i den retning. Jeg tror, jeg var lidt sådan også optaget af viking-genren, filmgenren, fordi den har haft sådan en forbandelse over sig. Ikke? Det har altid haft meget svært for dem til at lykkes. Men det var også en let måde at finansiere filmen på, hvor jeg bare sagde, at jeg ville lave en vikingfilm. Så havde jo folk allerede dannet deres mening af, hvad det ville blive. Ikke?
Desværre lever vi i en tid selvfølgelig, hvor det er hurtigere at stemple ting, end at fremprovokere det. Ikke? Altså, ja, der er mange elementer i Valhalla Rising, som er udfordrende. Men det er lige præcis det, kunst skal kunne. Også mainstream kunst. Men på den måde har vi jo sådan en tendens til at sige, selv inden for film, så længe du skal tænke over noget, så må vi hellere lægge det i en anden kategori, fordi det kan mainstream ikke forholde sig til. Men det er lige præcis det kan og har brug for. Fordi filmmediet, som er ligesom kronjuvelerne inde i medieverdenen, står over et ekstremt dilemma, som hedder, at tv-verdenen og computerspil osv. er blevet endnu bedre, end hvad film kan levere. Og for at film skal kunne overleve, og så skal man så genopfinde sig selv, og så bliver det nødt til at gå ud igen og have den provokation, som det oprindeligt blev grundlagt på. Altså jeg har klart en afhængighed til, at hver eneste gang jeg skal lave noget, skal det være endnu mere udfordrende. Fanatisme er jo altid et meget aktuelt emne i alle historietider, og hvordan det kan forblænde og gøre folk tosset. Men det er jo ikke så meget det. Det handler mere om behovet for tro, og hvad det gør ved mennesker, ikke? Og hvad det kan gøre ved mennesker. Ikke? Og i 1100-tallet, hvor kristendommen ligesom spreder sig igennem Norden og overtager de lokale religioner, enten ved at købe sig til det, eller slå dem ihjel, eller fusionere med dem. Fordi kristendommen er så stadigvæk et tidligt stadie, så folks uvidenhed er enormt stor, og deres behov for tro er ekstrem. Og man kan sige, det er måske meget det, som i virkeligheden mange mennesker har mere behov for nu om dage. Men man er ikke vant til ligesom, at få det serveret på den måde, fordi at staten eller hverdagen har overtaget behovet for det spirituelle, tror man. Men man kan sige, at i virkeligheden har det jo ikke. Tværtimod har folk mere behov end nogensinde nogle dage for tro. You Christians! Yes? You're lying. Han er jo god til at spille mig, som jeg altid siger. Og så er han jo bare fantastisk at kigge på, og han er jo en filmstjerne, ikke? Så han har den der aura af at være større end livet, ikke? Og det gør at han er meget dragende, og man er interesseret i at se, hvordan han udvikler sine karakterer på den måde. Det kunne være sjovt at lave en sådan teknisk science fiction film, men de har bare så mange begrænsninger på grund af tekniksbegrænsninger. Så skal man lave sådan noget ligesom James Camerons Avatar, hvor det er sådan en teknisk udvikling, bare at se det i sig selv. Det var en ret fantastisk oplevelse. Horrorfilm er jo altid noget, som jeg interesserer mig for. Måske laver jeg en om den, jeg tror ikke næste gang, men den tredje film, jeg laver, tror nok bliver prøver jeg nok at lave til en gyser. What did you do? Hey, what did you do to him? Watch it, little girl. He didn't want this. What did we do? What did he do? What did he tell you? Both of you calm Nothing. down. He tells me nothing because he's scared of you. Paul, don't. Too late now. Bella, get back. Paul, get back now. Bella! Run! Jake, run! Fra vikinger i de britiske fjelde skal vi over og kigge på varulve og vampyrer i de nordamerikanske bakkedale. Twilight er blevet et kæmpestort, verdensomspændende kulturfænomen. Bøgerne i serien har solgt knap 50 millioner eksemplarer på verdensplan. De blev oversat til utallige sprog, og de første 2 filmatiseringer har indspillet over $1 milliard på verdensplan. Den anden film i serien, Twilight New Moon, er netop udkommet herhjemme på DVD og Blu-ray. Den første film blev afskrevet af mange selv før premieren som en sukkersød teenage romance. Men det var egentlig lidt en skam, fordi den første Twilight-film var en ganske hæderlig nyfortolkning af Romeo og Julie. Tonen var forfriskende sober, og de unge skuespillere gjorde det ganske hæderligt. New Moon er slet ikke på højde med forgængeren,
Først og fremmest er den slet ikke lige så helstøbt. Ærligt talt føles den nærmere som et bindeled mellem den første film og den kommende tredje film, end sin egen selvstændige fortælling. Et par nye karakterer blev introduceret, og universet blev uddybet, men der sker slet ikke nok til at retfærdiggøre, at filmen varer over 2 timer. Man har både noget for piger og for drenge, i det at mange actionsekvenserne er ganske underholdende. Men det ville have klædt filmen, hvis man havde kastet lidt flere millioner efter effekterne, fordi især de computergenererede vareudve ser meget kikset ud. De unge turtelduers kærlighedserklæringer tangerer indimellem det kvalmende, og der er også lige lovligt mange shots af unge fyre, der river trøjen af for at afsløre deres veltrænede muskler. Men der er altså nok at komme efter i Twilight New Moon til at gøre den et bekendtskab værd, selv for os uden hugtænder. På DVD er der masser af dokumentarer, de er en smule overfladiske, men fans vil formentlig sætte pris på dem. Så hvis man var vild med forgængeren, så er der ingen grund til ikke også at smække toeren i indkøbskurven. When we move, do not stop. The entire division's moving across the airfield. No! Do not stop! Coming across that airfield today. I've never been more scared in my entire life. You wanna live? Get off the beach! Tilbage i 2001 skrev Tom Hanks og Steven Spielberg tv-historie, men deres dengang rekorddyre og helt igennem fænomenale miniserie Band of Brothers. Miniserien skildrede de allieredes kampe mod tyskerne i et krigshærget Europa under 2. verdenskrig. Og efter adskillige års rygter og snak og forberedelser er den kreative duo om sider klar med fortsættelsen The Pacific. The Pacific går tæt på amerikanernes kampe mod det japanske imperium i Stillehavet. Og her på redaktionen har vi kun haft lejlighed til at se de første par afsnit, men det vi har set har været virkelig lovende. TV-serien er først og fremmest ekstremt velproduceret, skuespillerne gør det godt, og både det følelsesladede drama og de storslåede brutale actionsekvenser rammer dybt. Der blev bestemt ikke sparet på den grandiose strygermusik eller på de sentimentale taler, men HBO har endnu en gang formået at skabe en herlig pærevælling af historielektion og underholdning. Vi fik ringet til James Badge Dale, en af The Pacifics hovedrolleindehavere, for at tale om, hvordan det var at medvirke i en af nye tids mest ventede tv-serier. I couldn't believe it, man. I mean, how much money they spent on palm trees to bring in, you know. And the difference was we blew up everything in the Pacific. You know, you get to CSI, you get to 24. I mean, 24 is some stuff blown up, but it was like every set of the Pacific. They were like, yeah, how gorgeous does this look? I know we spent this much money on this, and then we built this, and then we built this, and now what? Guess what? We're gonna blow it all up, and then we just blow it up. It was I've never worked anything like it, you know, especially working on getting to sit with one character for that long, where you know his story arc and you get that close to that character. It was a special project. I'm very proud to be part of the Band of Brothers lineage. I used to watch Band of Brothers when it came out. I was playing for a hockey team, and we'd all get together on Sunday nights to watch Band of Brothers. But, you know, the Pacific Theater was a little darker. I think the Pacific Theater doesn't get talked about as much, and possibly because people know how dark it was. It was a vicious war, the conditions, the environment, the racial tension, and I think it's difficult for people to swallow. You know, our educational system, we really do concentrate on the European theater of the war. You know, the Pacific theater is not forgotten, but it's not, they don't go into detail about it. And I think for very obvious reasons. I think because of the nature of the combat, the brutality there was brutality on both sides. The racial aspect of it, and the way it all came to an end, you know, with the dropping of the bomb, and you know, the potential invasion of Japan, and the loss of life was just on an enormous scale. You know, the European theater has I gotta be careful with my words here. It's not a friendly narrative, but it is in some ways it's a better story per se. I think it's easier for people to sit there and learn about that and read about that. In the Pacific, I think, can be difficult for people. And I know I didn't know much about it, so this has been actually an educational process.
just get in our faces, and they're yelling at us, and they throw these tents down on the ground. We got to learn how to make a tent, like a two-man 1942 hooch, which is basically a lean-to. And I don't know if you've ever seen actors try to put some tents up, but they're not good at it. And I mean, it was just, it was 2 hours of, I'd never seen anything like it. I almost had to stop and laugh because it was hilarious to see people running around and tents getting thrown to the side, and they're yelling and screaming. They're taking our tents down. They're trying to make us put in the front line. I mean, in a straight line, then suddenly this caravan pulls up out of the jungle. And Tom Hanks gets out and gives a speech, and I can't remember a word he said because all I kept thinking about was, man, I got to put this tent up, man. The Pacific har premiere herhjemme den 4. april på Kanal Plus splinter nye tv-seriekanal, Kanal Plus Series. Du kan også fange den på selskabets HD-kanal, og stol på os, det er værd at fange den i high definition. Det var alt, hvad vi havde i den her omgang på Filmz TV. På gensyn og god påske.